Ja, det er Michael. Så er vi tilbage i den sidste video i dag, som jeg tænker bliver den sidste video i den her uge her. Men mindre der selvfølgelig opstår overskudstid i morgen, eller på... torsdag, så skal jeg selvfølgelig nok filme igen, hvis der bliver tid til det, men som udgangspunkt er det her den sidste video i den her uge her. Ja. Sidst i den anden video, som I selvfølgelig lige skal se, inden I ser den her, altså den foregående video, der snakkede jeg jo selvfølgelig om børnehavetiden og de massive ændringer, det vil give. Og jeg glemte alt om tid og rum, så jeg glemte at tage hensyn til, at videoen, at min filmtid på den her telefon kun er 27 minutter. Hvilket jeg håber, den nye telefon kan klare lidt bedre. Så, den her gang vil jeg gennemgå det med jer. Det skal ikke se det der. Nå. Jeg sagde et eller andet med, at jeg forventede, at der ville ske nogle ændringer, som følge af, at jeg havde revist noget i børnehavetiden, og alt det der. Og at det var ved at kælve som et isbjerg, nu det hele. Det vender jeg lige tilbage til, for jeg var ved at sige noget, da tiden løb ud, og jeg ikke kunne få mere film ind på min telefon. Ja. De ændringer, der sker i børnehaven, de vil simpelthen ændre nogle konflikter i Skrillingeskolen, som ikke vil findes, og det har jeg selvfølgelig også gennemgået, de konflikter, ikke vil findes. Så lad os trykke direkte ind i det. Det her. Se, det der så sker, når de her konflikter i 2003-2006, de forsvinder. Det er, at jeg meget vel i 2006 eller 2007 vil kunne risikere at blive svælset ud på en folkeskole, eller inkluderet ud på en folkeskole ret hurtigt, fordi de her konflikter forsvinder. Så vil det nemlig ske. Og det er derfor, jeg siger, at jeg ikke kan garantere, at den her revision her, den ikke vil påvirke drømmejobbet. Fordi det betyder, at jeg måske vil få drømmejobbet tidligere. Måske et år tidligere, måske vi allerede har drømmejobbet nu, ikke? Og derfor skal jeg være opmærksom på, at den her tidslinje, den ændrer sig. Fordi at, jeg ændrer nogle ting i børnehavetiden, som så ændrer noget ud, som så ændrer fremtiden. Og ændrer alt. Alting vil ændre sig. Jeg har allerede kunne se det nu her de sidste par dage, at det har ændret sig. De gnidninger, der er i familien, som der var i sidste uge, de er her ikke mere. Det er som om, jeg har fjernet den. Og det er jeg jo selvfølgelig stolt af, at jeg har gjort det så godt det her. Men at det, at jeg har ændret de her parametre i børnehavetiden, betyder jo ikke kun, at konfliktniveauet herhjemme falder. Det betyder, at alt vil ændre sig. Fordi at, altså selvfølgelig kan man diskutere, om det er en god idé at lave videoer om, hvad man er ved at ændre, men det kan være en del af ændringen, det her, at jeg laver nogle videoer om det også, så andre kan bruge det. Jeg regner faktisk med, at der kan ske et skoleskift i fortiden, som så går ind og påvirker nutiden nu, når jeg laver den her revision her. Det er faktisk det, jeg egentlig går og lurer lidt på. Fordi at 70%, altså sammenlagt vil jeg jo gætte på, at 80% af alle de konflikter, der har været i Skrillingeskolen, de vil kunne spores tilbage til Jagtvej. Og hvis man fjerner det, der har startet dem, så vil man også fjerne de her konflikter, og så vil jeg jo formentlig kunne blive skiftet ud på en anden folkeskole i fortiden, og det vil jo så gå ind og ændre fremtiden nu. Jeg har nemlig prøvet at inducere det skoleskift her et par gange, også ved revision, men jeg synes ikke rigtigt, det virkede, så nu gik jeg helt tilbage til roden af problemet og fjernede den. Og jeg tror faktisk, den her gang, der virker det efterhånden. Det virker faktisk meget godt. Jeg har forændret faktisk, altså fødselsdagsgaven på 2.500 kroner. For første gang i rigtig lang tid har jeg fået noget, jeg gerne vil have i fødselsdagsgave eller julegave. Og det betyder jo selvfølgelig, at den her revision, den måske alligevel virker. Og jeg måske forændret alle ting. Jeg ved selvfølgelig ikke,
om der er andre ting, som ændringen i børnehavetiden selvfølgelig også vil ændre. Jeg ved heller ikke, hvorvidt at det kan påvirke drømmejobbet direkte, men jeg tror, at det har en vis indflydelse på det. Netop fordi det her, det vil inducere et skoleskift senere i skrillingeskoletiden, som så vil gå hen og påvirke, hvad der sker nu. Og det vil jo så kunne gøre, at der sker et eller andet med drømmejobbet. Jeg har egentlig lovet mig selv lidt at vente med at ændre parametre i børnehavetiden, til jeg havde fået drømmejobbet, netop for at se, om JHS-metoden den virkede. Men eftersom jeg fik en god anledning til at gøre det lige pludselig, så gjorde jeg det selvfølgelig. Selvom jeg måske forventer, at det vil kunne ændre drømmejobbet endnu mere end JHS-metoden. JHS-metoden den er jo bygget til at behandle nogle få symptomer, og til at fjerne nogle gnidninger, når de kommer og opstår, så man kan udbedre, altså til at udbedre fejl med. Revisionen er lavet til at fjerne fejlene, før de opstår, fordi du går ind og ændrer din fortid. JHS-metoden er mere bygget til at, til at fjerne fejl, der allerede er opstået, og til at udbedre dem, og til at lindre fejlsymptomer. Så, jeg er faktisk ret overrasket over, hvor voldsomt, at min revision af børnehavetiden måske allerede nu har virket. Men jeg er faktisk endnu mere overrasket over, at der måske er meget mere på vej, fordi at det der med at få penge i jule eller i fødselsdagsgave, eller få rør i fødselsdagsgave, det er selvfølgelig en del af tingene. Men jeg er godt klar over, at der er uhyre komplikationer ved det her, fordi hvis jeg får det, jeg gerne vil have i fødselsdagsgave, i børnehavetiden, og det gør jeg jo med den ændring, jeg har induceret, så får jeg også det, jeg gerne vil have. I fødselsdagsgave i dag, så det er en af de ændringer, der går rigtig hurtigt gennem tiden. De andre ændringer, der er der en masse pinden og hakker, der skal falde på plads rundt omkring i samfundet, før at ude i verden omkring mig, før at jeg begynder at kunne mærke de andre ting, der vil komme af den her ændring. Men de er så massive, de her ændringer, jeg tror det er løgn, at man tror det er løgn det her. Jeg tænkte også, øj, det er løgn, da jeg fik den gave der. Jeg tænkte, nøj, mand. Jeg vidste selvfølgelig godt, at jeg rent faktisk kan manifestere selve pengene, altså beløbet på 6.000, der kom i en portion 3.500 og 2.500. Men det er måden, jeg får de sidste 2.500 kroner på, jeg egentlig er lidt par for, og som jeg jo ved, kan spores tilbage til den her revision her. Men de ændringer, der sker nu, de vil altså blive kæmpe store og kæmpe massive. Men mit råd er først at få bragt jer i en position, hvor I kan få fred til at lave den her revision via JHS-metoden, inden I går i gang med at lave revision af jeres børnehavetid, eller hvad er jeres barndom eller et eller andet. Fordi at det kræver rigtig, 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 rigtig meget ro at gøre, rigtig meget overblik at gøre, hvordan man gør det. Og det kræver noget viden om, hvordan man manifesterer sig nu. Se, et flot 10 kV skab. Sådan en kabel her med endeafslutning i begge ender, bruger man jo en 1004 station. Så jeg prøver bare at forklare, at jeg måske har lavet noget, som virkelig ændrer sig nu. Hvor tingene virkelig vil ændre sig til, de gode, til det gode. Men faktisk, så ved jeg vitterligt ikke, hvad det næste universet vil byde mig er. Altså, jeg ved, at der er en ændringspakke på i hvert fald 20-30 ting, som den her revision den har medført. Jeg har jo selvfølgelig lige umiddelbart dække over gæt mig til. Men der kan sagtens være over 100 ting, der vil ændre sig. Altså, og det kommer an på, hvordan du ser tingene, altså hvis du ser hvert konflikt ude på skrillingeskolen, som er kommet på grund af jagtvejtiden, hvis du ser den som én ting, så vil det jo selvfølgelig give et ændringskatalog på flere hundrede. Og det er hæftigt, det er hæftigt redskab, det her revision. Jeg vidste godt, at man måske kunne
Men jeg havde ikke nogen steder fra, hvor jeg kunne, så jeg kunne fatte, at det rent faktisk kan lade sig gøre. Der var ingen, der vidste noget. Men det gør jeg nu. Ja, det er vel egentlig det, jeg har at fortælle, at der sker nogle ændringer nu i mit liv, som jeg ikke havde, som jeg ikke havde min vildeste fantasi til at forestille mig, netop fordi jeg er gået ind og ændret det her parameter her. Altså, jeg kunne have ændret et hvilket som helst andet parameter i børnehavetiden. Men jeg valgte at gøre det i foråret, at lave scenen i foråret 2003, fordi jeg så ændrer. Fordi at det jo så selvfølgelig stadigvæk giver de her gnidninger med jagtvejtiden. Men selvfølgelig så udbedrer de sig selv, og hele lortet det ændrer sig. Det sidste halv til hele år der. Det ændrer jo en masse. Og det er jo det, der er så smart. Så man kan finde det. Yes. Det jeg brugte til den her revision, det er jo selvfølgelig opskriften, jeg lige giver igen. Det første har jeg selvfølgelig gjort mig klar over, hvad det er, jeg vil have ændret. Det med rørene. Det med Sebastian, det med vandtrappen, det med afløbslangen, det med hornindføringen, vejen hjem og Ixosilnes. Ixosilnes har jeg ikke ændret, rent faktisk. Af gode grunde, fordi Ixosilnes, det er en VKS-hornindføring, og den har jeg allerede i forvejen. Så den har jeg jo selvfølgelig ikke gået efter. Vejen hjem, den har jeg heller ikke ændret endnu. Fordi det kommer i en separat revision. Der har jeg tænkt mig at revise det separat, det her med vejen hjemme fra børnehaven af. Der vil jeg nemlig lave lidt trylleri, både for skrillingeskolen og for børnehaven. Yes, jeg vil. Der vil jeg lige revise det også. Men det vil jeg gøre separat i et separat katalog. Og det bliver i den her bog her. Yes, afløbslangen, vandtrappen, Sebastian og røren, det har jeg selvfølgelig ændret. Ixosilnes skal jeg have taget op til overvejning, om jeg vil ændre den hornindføring der, så den kommer. Selvom jeg har en VKS hornindføring forvejen. Vejen hjem, den skal helt sikkert revises. Der var ikke noget galt med busturene til og fra børnehaven, og heller ikke heller ikke i skrillingeskolen. Jo, der var måske nogle ting, men de er igen udledt af jagtvejtiden, de konflikter, så de forsvinder selvfølgelig hele af sig selv. Den her vejen hjem, det er mere for fornøjelsens skyld, jeg reviser den vejen hjem. Selve scenen. Ganske typisk tur ned til vandtrappen. Bortset fra, at jeg har fået, at den nye pædagog har fået en snot kabelkasse, og vi må igen lege med rørene, det hele. Vum! Og så selvfølgelig det med Sebastian at få ham facet ind igen. Det er glimrende. Det er glimrende arbejde. Jeg skimter det lige. Jeg læser det selvfølgelig ikke, for jeg har givet slip på det her ønske her rent faktisk. Men fordi det allerede er begyndt at manifestere sig, så kan jeg allerede begynde at fortælle jer om det. Vejen hjem, den vil jeg selvfølgelig fortælle. Det er måske nogle private detaljer, der er i den manifestation, men jeg kan selvfølgelig gennemgå den lidt. Det er måske nogle private detaljer, der skal laves i den her vejen hjem. Dem tænker jeg ikke, jeg fortæller jer om. Det er bare nogle ganske simple ændringer i parametrene her. Parametersatserne. Ixosilnes kan jeg godt fortælle jer om. Hvis jeg reviser den, så bliver det noget med, at de piller den ned, og jeg får den med hjem, til jeg bliver stor nok til at kunne bære den selv. Det bliver simpelthen det, der bliver Ixosilnes. Og det er selvfølgelig den der. Jeg håber der ikke, der dukker en VKS-horn inden for mere op. Og der er slet ikke en, der mangler det midterste horn. Det håber jeg ikke. Fordi så ved jeg godt, at jeg får ørerne i maskinen, hvis der dukker så en herop, hvor det midterste horn er knækket af. Så tænker jeg nemlig, at jeg får ret meget ørerne i maskinen, hvis den dukker op. Så det prøver jeg at lade være med at manifestere den. Og kan vi hvorfor? Kan vi hvorfor? Så det er en ganske typisk revision, den her. Og det, jeg synes jo, det lød for simpelt til at være sandt, det her. Men det virkede sgu. Det vil få nogle rigtig, rigtig, rigtig voldsomme konsekvenser.
selvfølgelig er den positive slags, ikke? Men jeg siger bare, at det vil få rigtig, rigtig voldsom betydning for, hvad der sker nu. At jeg har rejst noget for børnehaven, og allerede nu kan jeg se, at det sker, at tingene ændrer sig. Altså, der har været rigtig mange fritfelter her de sidste par uger. Som jeg sagde i den anden video, der har 2.500 i fødselsdagsgaver. Ej, mand. Ej, nej, tænker jeg bare. Nu kommer ændringen. Se, det der egentlig sker nu, det er det hele ved kælve her i løbet af den her uge her. Jeg tror nemlig, at fordi jeg har lavet nogle ridser i universet, som ligger i den her uge her mellem den 7., 8., 9. og 10. juni, ikke? Fordi jeg har ridset i universet der med JHS-metoden tidligere, så tror jeg, at det vil være i den her uge, at det hele det kælver. Men jeg kan ikke være sikker på det. Jeg har bare en fornemmelse af, at det hele skal til at kælve. Og når jeg selvfølgelig siger, at det skal kælve, så er det fordi, der er et andet tilstødende virkelighed, eller et andet univers i multiverset, der kommer til at kollidere med det univers, vi er i nu. Og det vil ske i løbet af den her uge eller næste uge, eller muligvis næste uge igen. Det går, og det vil gå rigtig hurtigt, det her. Og det vil så kunne ændre parametrene omkring drømmejobbet, når det sker. Sammenstødet er allerede i gang. Der er allerede sket alt muligt, der løber i hver sin retning energimæssigt. Men rent faktisk, så har jeg ikke set bare 2% af, hvad den her ændring i jagtvejtiden den medfører. Jeg har ikke set 2% af den. Måske kun 1%, ikke? Nemlig de 2.500 i fødselsdagsgaver, så de mange fritfelter. Men de mange fritfelter kan også være et resultat af noget andet, jeg har manifesteret. Fordi jeg har manifesteret den separat, de her fritfelter. Så fritfelterne kan jeg ikke rigtig gå ud fra, hvilken manifestation de tilhører. Men jeg kan sagtens sige, at de 2.500 kroner i fødselsdagsgave, de hører til jagtvejrevisionen. Og jeg måske bliver meget, meget, meget succesfuld lige om lidt. Allerede nu kan jeg fornemme succesen komme. Altså, jeg har en god følelse i kroppen. Jeg kan fornemme, at det går godt. Men der skal ske et eller andet i den her uge her. Et eller andet voldsomt. Eller også i næste uge, måske. Der skal fortælle, hvad der sker med jagtvej. At den her ændring her, den virkelig vil trække tænder ud. Fordi at... Det her, det bliver vildt. Jeg lige helst at sige. Altså, jeg står jo potentielt med et skoleskift midt i skrillingeskoletiden, fordi jeg lige pludselig er kommet 3 eller 4 år foran. Fordi jeg har induceret den her ændring i jagtvejtiden, så er jeg lige pludselig kommet 4 eller 5 år foran i skrillingetiden. Faktisk vil jeg våge påstå med den her ændring, der vil jeg jo være lige så langt fremme som i 2016. Bare i 2003, når jeg skal på skole. Og det vil jo så medføre massive ændringer lige pludselig det her. Fordi det vil jo så betyde, at jeg risikerer at skal inkluderes i 2009. Og det vil jo så medføre, at jeg skal komme til at komme i nærheden af drømmejobbet allerede i 2013. Og så vil det jo betyde 2013, 14, 15, 16 vil ændre sig, og det betyder, at dele det vil rykke sig bagud. Og det vil altså betyde et eller andet med forsyningsnettet kommer rigtig tæt på. Drømmejobbet kommer rigtig tæt på. Altså, hvor kort kan et uddannelsesforløb som forsyningsoperatør blive, vil jeg så spørge mig selv om. Altså, ingenting er umuligt med det her univers her. For dem, som tror på det. Så jeg glæder mig til at se, hvad der sker. Jeg er sgu glad. Jeg glæder mig sgu til at se, hvad der sker her. Fordi at det er en vild ændring, jeg har lavet. Og jeg glæder mig til at se, om øjnene flyver ud af hovedet på mig, fordi det er så vildt. Men det her, det er den sidste video i dag. Fordi så vil jeg se nogle videoer. Selv se nogle videoer. Se noget fjernsyn og sådan lidt på nettet. Så jeg håber, I har det rigtig godt.
Og jeg håber, at næste gang vi ses, så er der sket de her ændringer her, så jeg kan forklare, hvad der er sket og hvordan det er sket og sådan noget, selvom jeg ikke ved, om jeg kan. Men jeg håber, vi ses i hvert fald i den her uge her, så i næste uge måske til et andet fritfelt, hvor jeg lige kan filme lidt til jer. Måske nok kun én video, men jeg håber, at vi kan ses der. Og så synes jeg lige, at I skal bruge lidt tid på at nyde mit 10 kV stationskabel her, som du tilslutter et koblingsanlæg med en 1004 transformer, en kompakt station med. Yes, og så VQS-håndindføringen, som ikke er Ixocell-NAS. Og der skal ikke dukke en op, hvor hunden er knækket med på. Hej hej.